Goddag, Henrik, og velkommen til Danmark. Hej. Nazismen er jo et vidt begreb og har opstået i mange år, men det var jo din kære ven Hitler, som opfandt den. Kan du fortælle mig lidt om, hvorfor han gjorde det? Han var en meget uartig dreng som lille. Han var ikke særlig god i skole, og han havde problemer med sin far, som godt kunne finde på at slå ham, fordi han ikke fik gode karakterer i skole. Men da han så kom ind til militæret, fandt han ud af, at det kunne han rigtig godt lide. Så der han så ved, at han blev officer første og anden grad, mener jeg, det var. Og så, så har jeg så lidt ved det. Men Henrik, fortæl mig, hvordan fik Hitler så stor succes inden for politik, som han gjorde? Altså Hitler, han havde jo som sagt disse fantastiske talegaver. Og det var jo lige efter 1. verdenskrig, og der var Tyskland jo et utroligt fattigt land. Og han lovede jo simpelthen guld og grønne skove til dem alle sammen. Altså, det ville blive stormagt igen, og de ville komme til at eje en stor del af verden, osv. Og det kunne den tyske befolkning rigtig godt lide, fordi at, han fortalte jo lige, hvad de gerne ville høre. Og ja, så hoppede de jo bare med på toget. Din gode ven Hitler, kan du svare på, hvorfor han blev så syg i ugen? Ja, altså Hitler, han fik jo et psykisk sammenbrud efter hans mor døde. For hun havde altid været der for ham, og hans søskende og hans far, de var døde for nogle år siden. Og så lige så forsvandt hans mor også, og det kunne han simpelthen ikke leve med. Og han besluttede sig med det samme for, at det måtte være jødernes fejl, at hans mor døde. Hvad var Hitlers drømme og visioner, før han blev indblandet i nazipartiet? Oprindeligt der ønskede Hitler jo at være en kunstner. Han kunne godt lide at male, og han blev selv en rigtig god tid. Men hans far, han mente jo, at han skulle være tolvembedsmand. Det synes Hitler så ikke så godt om. Men han prøvede altså at tage ind på sådan en kunstomobservatorium. Men der mente de ikke, at han havde talent for det, han mente, han havde. Kan du så nu fortælle mig om Hitlers død? Ja, den er 30. april 1945. Det var jo en tragisk dag for mig som gode venner og kollega. Fordi det var den dag, Adolf, min nære ven, han besluttede sig for at skyde sig selv. Altså så vidt jeg har fået det at vide af lærerne, der havde kigget på ham, der havde han først taget en tablet, hvorefter han skød sin kone i Ravagn, og derefter skød sig selv. Han havde lagt et brev til sine soldater, om at de lige skulle tage ham og bære ham over i førerbunkeren, efter de skulle sætte ild til ham. Det var en tragisk dag. Hitler lavede sin meget berømte bog, kaldet Mein Kampf. Kan du fortælle mig, hvad den gik ud på? Og Mein Kampf, det var jo en ganske fortrinlig bog, Adolf han skrev, mens han sad inde i fængslet. Og han var jo blevet idømt 4 års fængsel for landsforræderi. Men heldigvis, så kunne man gå til afstående lige lidt over 1 år af det. Fordi at, han var jo simpelthen sådan en dygtig mand. Og han opførte sig simpelthen så brillant inde i fængslet, så det ham kunne det ikke forstå, at han skulle være der. Det var rigtig godt. Hvis vi nu skal kigge lidt længere fremad og på nutidens form for nazisme, også kaldet nynazisme, kan du så fortælle mig, hvad det går ud på? Ja, altså nynazisme, det er jo ifølge mig et meget spændende område lige for tiden. Fordi vi har nogle dejlige støtter, altså, som alle jo har ved, Danske Folkeparti. Der er ikke noget bedre end det. Men sådan nogle dejlige nynazister, de har det bare så mere, at de kan være lidt voldelige, og de er meget ekstreme haters.
over for jøder og sådan nogle afrikanere. Og det er jo meget vigtigt, at man sørger for, at det ikke går helt på stærk.